bitches. Det er det fyrværkeri for de hardcore. Velkommen til TicketPlayers.dk. Yeah. Vi dykker ned i første kasse. Hovedspring! Og hernede finder vi et Grand Cru bomberør. Et alurør. To styks romerlys. Nogle lange sataner. 4 små romerlys. Lidt små fontæner. Lidt knaldild. Nogle små snoretoppe. Og lidt flere fontæner og sådan lidt. Det er stort set alt, hvad der ligger dernede. Så går vi herop. Der ligger 3 alurør til. Der ligger der 3 Grand Cru bomberør til. Lige der. En festsprøjt fontæne. Nogle Grand Cru raketter fra sidste år fra XO sortimentet. Store og små. En lille bitte satan fra familiesortiment 3. Også fra sidste år. Og nogle Stargazer raketter fra sidste år. Ja. Så har vi nogle flere småtterier. Vi har nogle heksehyl med prop. Og der ligger 2 kasser. Du må gerne se. De er lige der. Du kan bare se. Ja, de er joker sgu ikke engang, du. Fandme nej. Nogle små faldskærmsraketter også. Nogle heksehyl fra tanten fra sidste år. Nogle kraklingballs. Nogle store heksehyl. Ildringe. Nogle meget store crackingballs fra T. Hansen. Ja. Yeah. Og en bøtte med røg og knaldkugler fra Jeppers. En smileyfontæne fra Royal med 47 gram krudt. Et batteri med 62,63 gram krudt. De 6 gode råd. Supreme raketter, den store og den lille. 2 Diamond raketter, igen en stor og en lille. Ja, du kan gerne lige. Epic fail. Nå. 2 raketter fra et sortiment fra sidste år. En stor og en lille igen. En Bright Star raket. Nogle flere raketter fra familiesortiment 3. En Thundershot fra Jeppers. En raket fra Troldmands æske, også fra sidste år. Vi går lidt herovre. Der ligger der en helvedes med romerlys. Faldskærmsraketter. Et 5-skuds bomberør. Og 2 Grand Cru bomberør. Så har vi 3 fontæner. Vi starter ud med 2 Grand Cru. Nej, vi har faktisk 4 fontæner. Vi starter ud med 2 Grand Cru fontæner. Med 84,7 gram krudt i. Og med en Bright Star fontæne med 90,7 gram krudt. Så har vi den store motherfucker fontæne med ikke mere end 398 gram krudt. Så er der batterierne. Vi starter ud med et Galaxy batteri med 25 skud og 153 gram krudt. Et festbatteri 3 med 181,9 gram krudt. 2 små Grand Cru batterier med hele 60,95 gram krudt. Batterisortiment fra Royal Fireworks med 3 batterier til 200 kroner. I de 2 små 16 skuds batterier er der 153,28 gram. Og i 25 skuds batteriet er der 115 gram krudt. Så render vi lidt herover igen. Vi starter ud med spanske knald. Vi har en 4 fontæner fra AFAX Turbo havesortiment. Og det kan klart anbefales. Især disse små fontæner er specielt gode. En Grand Cru fontæne med 250 gram krudt og et Thundershot fra AFAC.
nogle Supreme raketter. Lige in your face. En festraket 4. En Kongens Have raket fra Kongens Have sortiment. En Vivaldi fra familiesortiment. Og lidt Stargazer raketter. Lige der. En Diamond raket. En Smash raket. Og det bedste inden for små raketter. En Stevnsk Klint. De kan anbefales for the win. En helvedes masse små romerlys. Lige her. Right in your face. Et alu-rør. Se, lige der. Lige der. Alu. A-L-U-rør. Og 2 5-skuds bomberør for Rangry. Ja. Et 24-skuds batteri fra familiepakke 3 med hele 35,9 gram krudt. Et løvehjerte batteri med 108 gram krudt, og det er med 36 skud. Et 56 skuds multishot batteri fra Royal Fireworks med 146,8 gram krudt. Et 12 skuds festbatteri med hele 216,5 gram krudt. Og til toppen af poppen et 5-star kalkit 28 skuds batteri med hele 274,4 gram krudt. Det var stort set alt, hvad vi havde til nytår. Nej, vent lige, der er lige lidt småtterier der. Ja. Det var stort set alt, vi havde til denne nytårsaften. Der kommer nok et par tests ud senere hen. Men i så fald, husk briller og pas på naller, og så må I have en fandens god nytårsaften.